It's that Gucci! Yeah, it's that Gucci! Okay venner, så skal den altså guses igen, og vi har også lige Nomi med her. Sir! Hvad siger vi til det i dag, bro? Vi siger, life is just outside your door. Facts! Ja tak, vi skal ind i saunaen, Hvad så Benji? Vi er klar. Let's go! Og prøv at se venner, det er dejligt vejr i dag. Jeg har været inde og køre en, så saunaen den er varmet op til den. Skal vi lige se, hvad drengene siger derinde. Hvordan har vi det i dag, bro? Nej, men du er Jeg har det fantastisk i dag. Jeg glæder mig virkelig meget til at få alle de dårlige kemikalier ud af kroppen. Og jobs og noget! Ja, tak! Klar til det. Altså, det er første gang, jeg skal i gus. Første gang, jeg skal ned i isvand. Jeg synes allerede bare det der med at være derinde, ikke? Det gør ondt i næsen og trække vejret. Og det er jo ikke engang høj endnu. Så jeg ser frem til det. Jeg glæder mig. Vi prøver at være så lang tid og gøre det hele fuldt ud som muligt. Nu er det bare lige dybt. Og så køb første runde. Nå, det vand der. Han er tilbage. I stedet. Ja tak. Og så bare komme op på en straight. Men hvad til vinkel og vand til det? Det er virkelig koldt. Det er virkelig koldt. Mine klunker, de bliver allerede mindre nu. Det er så fucking meget fejl, mand! Folk har ordentligt godt skåret i dag. Jeg lavede i hvert fald en øve sådan her. Har vi det nu i? Og så min intention er egentlig bare, hvis vi går herfra, det er et stort smil på læben, så jeg er sgu glad. Så lad os fucking gå. Så til at starte med vil jeg egentlig bare bede om at sætte jer godt til rette. Så inden vi rigtig starter, så prøver vi lige at lave en lille smule vejrtrækning sammen. Prøv at trække vejret helt ind. I maven, i brystet og i halsen. Og puste ud langsomt. Prøv bare igen. Træk vejret helt ind. Start med at sige, det er godt at se jer hernede. Og gode gutter. Nogle af jer er vant til saunagus. Nogle af det måske første gang I prøver det. Det har været, så er vi her med mennesker vi kender. Det er nice. Det er vores kammerater. Bare bliv ved med at være med den intention I kom med. Træk vejret helt ind og langsomt ud. Og tænk på at den her næste time, den er sgu egentlig bare for jer og for dig selv. Kom lidt ud af comfort-zonen. Stille og roligt går vi ud direkte over de kolde, så tager vi vand og hele lortet bagefter. Shit, man, jeg ved, at Chop. Shit, man, jeg troede... det var skønt sidste gang der i hvert fald. Jeg var helt rundtosset. Jeg ser 3 mennesker på én gang, og altså, jeg er 21 år nu, og jeg har ikke oplevet noget i de 21 år, jeg har levet i hvert fald. Det er helt skørt, og jeg vil udfordre alle mennesker til at gøre det, fordi jeg tror, on guard, I kommer til at være helt væk. Det er virkelig hårdt faktisk. Og sådan her, jeg har ikke prøvet noget, hvor jeg sådan får det fysisk så varmt på min krop. Det er helt vildt. Og sådan her, det der med, når man trækker vejret, ikke? At sådan, jeg bliver nødt til at sådan cover mit ansigt, fordi ellers så sådan, altså, det gør så ondt. Det er ikke varmere end det der. Ja, altså, bliver den varmere end det der? Det gør den. Den bliver ikke varmere end det, vel? Ja, den bliver jo nok en lille smule varmere faktisk. Men drenge, når man har været i isbad sådan inden for jobbet, så føles det helt anderledes. Man kan kapere varmen meget bedre. Jeg vil lige få et sneak peek på ham her. Det er lækkert. Hele verden snor rundt. This is a man. This is a sexy man. Yes. This is a gun style, ja. Shit, det er koldt. Det er godt, når man kender den lang tid. Hvad siger du til det? Jeg har også lige helt solen i ansigtet, ikke? Prøv at se, hvordan han Men nyder det men der. jeg kan ikke mærke noget af min krop, der er nede i vandet lige nu. Men solen i ansigtet, sådan jeg føler, jeg er i en trance lige nu. Jeg er sådan der på shrooms eller et eller andet sådan noget. Jeg kan ikke snakke. Det er sådan Søndergaard, det Sønder siger sidst. Man går først i saunaen, og så slår man rekorden på isbadet lige med det samme. Og manden har altså været 4 minutter i isbadet, så vi efterlader ham bare herude. I ser ikke mere til ham resten af videoen. Shit. Fuck det der. Shit. Hvad hallucinerer hele? Benhårdt.
Men bro, det er så worth nu, fordi det var fucking klamt det der. Shit, min krop, mand. Nej, altså, jeg har så ondt i mine stænger. Altså, jeg føler mine øjne. Ja, bro. Man er helt skæv, ikke? Men det er så worth. Jeg lover dig, det er så worth. Hvad er det, du har på armen? Challenger-tatovering. Ja, på league. Ja, man er next level nørd. Ja, jeg har det faktisk godt lige nu. Okay, skriv i kommentarfeltet, om I skal klippe mit hår på min nipple. Skriv i chatten. Vi snakker om ham her, han skal altså stille op lige om lidt, og prøv at se det her nu. Shit! Kan vi lige få et flex på den? Ja. Så er den klar til scenen. Så er den altså klar til scenen. Ej, det ser godt ud, bro. Ryggen er god, lad os lige se ryggen også. Ja da. Hold nu kæft, altså. Og ved I hvad, venner? Jeg var nede og træne ben med ham her, og jeg dwarfede ham for sindssygt med de her stænger, der var. Det ved jeg ikke, man kan sige, men jeg skal jo spille lidt høj i hatten, ikke? Er vi klar til en runde? Ja, det er klar. Altså, det er virkelig forfærdeligt derinde, faktisk. Jeg har det fantastisk lige nu, men derinde, ikke? Det var forfærdeligt. Drengene gør det godt, venner. De gør det sindssygt godt. Altså nogle af første gang, der rigtig prøver at savne gus, og de er der bare, fordi vi er der bare ikke alene. Vi er der sammen. Vi sender energien ud til hinanden. That's what it all fucking about, brother. It's that Gucci! Yeah, it's the Gucci! It's that Gucci! Ja, tak. Det er hæderligt. Jeg føler mig som sådan en TikTok-edit lige nu. Du var første mand i, du var rimelig hurtig. Du kunne ikke vente, eller hvad? Nej, det var sådan der... Fordi jeg lige gjorde det før. Fordi jeg vidste godt... Jamen, jeg gjorde det lige før. Jeg kan også bare gøre det igen. Men bare... Inden man begynder at tænke over alt muligt. Og det gælder... Jeg føler virkelig bare, at jeg laver sådan inspirational quotes lige nu. Men det er bare, du ved, bare kom i gang. Nice. Get up, boys! Yeah! Det er nice solgård i dag. Glade gutter. Glade cam. I hope you like it out there. Så husk at like og subscribe, venner. Yippee-ki-yay. Hvad siger I til det så frem, boys? Det er fedt. Ja? Første runde var faktisk grov. Den var meget mere hardcore, end jeg troede. Yes. Jeg er heller ikke god til varme. Kulden er fint nok, selvom at manden er jo vikingerne. Kroppen reagerer på det. Det er sådan lidt småhej, ikke? Jo. Let's get it! Last round, second to none. We got the Nomi here, we got the chop up. You're gonna chop the shit out of chop up. Nå, boys. Slutter vi på cut, eller hvad? Ja, vi slutter på cut, ikke? Min intention er i hvert fald bare, at vi går fra med et stort smil på læben. Det er en lille banger, kærlighedsang til boys. Sæk med, hvis I kan. Skal vi selvfølgelig også have lidt mønte rundt dagen på. Kom så. Wednesday night. Come on. Let's come. Ja, tak. Godt gået, venner. Skal I lige have selv på hånd? Ja. Godt gået, Kom så. Første gang. As usual. Den rutine. Squat pulls up. Come on. Fucking godt gået. Det var en fucking fed oplevelse, venner. Det her, det var endnu en gang Creators i Gus. Kæmpe fornøjelse at have dem med. Kæmpe skud til dem. Vi linker til alle drengene hernede. Og så bare tak fordi I så med. Så husk at like og subscribe og se eventuelt endnu en video. Fuldt på jobbet. Se ham dernede. 4, 3, 2, 1. Det er din nye strategi.
Det kalder venner for jobben. Ja, det er jobben. Jeg fucking gjorde det, bror.